Na, så skal vi se. Virker det så? Virker det? Det ved jeg sgu ikke. Nå. Nu skal jeg jo selvfølgelig lige huske opskriften. Fordi den har jeg selvfølgelig ikke... Hey, mamma. Seriøst, det bedste redskab. Åh, for satan. Au. Jeg fucking skar mig, mand. Den er fucking skarp, den her. Men den virker også bare til det. Se, så gør vi sådan her. Så skal vi lige have lukket her igen. Nu prøver vi lige at huske opskriften ud for hovedet. Fuck, jeg bløder, mand. Jeg bløder faktisk fucking meget, hvad sker der? Jeg fik endda tappet blod i dag. Jamen, seriøst, kan jeg ikke finde ud af noget lige nu? Jeg skal lige have pakket våbnet væk igen. Rigtigt, så er det et stort løg. Du kommer bare, Ronny. Du ved bare ikke, hvor jeg bor henne. Fuck, jeg bløder, mand. Fuck. Kan du se? Det bedste, mand. Okay, det kan være, at vi lige skal lege Dr. Peter først. Hvad sker der? Så se. Altså, jeg bløder fucking meget. Og det var bare den skide... klinge på min... muser, mand. Og så er det så det sjove der. Hvis ikke når pæn, jeg er shit, hvis ikke når pæn. This is when you have a grandmother. She told me, always have plaster in your wallet. Nu ved jeg godt, man skal ikke få spyt ned i et sår, men... Ej, jeg er lige nødt til at stoppe med at virke på det plaster her. Sådan der, så er der plaster på. Nå, vi skal tilbage og skære løg. Se, vi skal til bollekaj, til at lave bollerne. Ej, det her, det er ikke godt nok, det her. Det er ikke godt nok. Der er ikke noget lim i det her plaster. Ej. Kan du ikke komme med plaster, Dan? Jeg vil ikke få blød igennem hånden.
gør vi sådan her. Og sådan her. Så ned i den der. Så det samme her og her. Og så kan I bare se, hvor god den her er. Lad os se. Nu kan man se løgene. Og for fuck, virer den nu ikke. Ej, det er jo spændende, men der er bare intet mit lort, der virker. Pinligt. Hvorfor virker det ikke, mand? Jamen sådan her i stedet for så. Nej, det er helt væk. Jeg skal have den her i. Den kan jeg ikke dreje den hurtigt rock rundt. Har du husket benzin? Ej, det har jeg ikke. Nej, men det er fordi, det er ligesom, at efter jeg har brugt den mange gange, så kan du høre, at den ikke lige sætter sig ordentligt fast. Ej, nu må se. Du kan høre, at den bare drejer om sig selv. Og du kan høre, at den bare drejer om sig selv, så den tager fat. Så er det fin mos. Så skal vi have det i en skål. Og så skal vi ind og tjekke den her. Du er fandme ikke mere skide plaster, men når man laver mig. Der kommer bare blod over det hele, mand. Så skal vi have vores svinehylde. Så skal vi have vores æg. Er de mega høje? Nice, Unix. Det der er den første kyssestrin. Nej, I kan ikke se det på grund af den røde skål. Jeg er bare rigtig monster, når jeg åbner æg. Jeg bruger bare knoren, når jeg slår i. Det her våben her, det skal vi fandme lige have pakket væk igen, inden jeg mister en finger eller et eller andet. Står den derovre. Jeg kan rent faktisk ikke høre de der lyde der. Og mine øjne, det brænder. Og så 500 gram svinekød. Bum. Bum, bum, bum. Det her pakker vi lige. Fik vi jo gerne give lidt til senere.
Så skal vi jo lige have en pose. Ja, vi er hernede. Det er egentlig bedre, hvis jeg gør sådan her. Ja. Nej, det kan jeg ikke. Jeg skal virkelig have Christoffer til at hjælpe mig med at sætte noget video og kamera op. Jeg vil, hvis vi gør sådan her i stedet for. Sådan der. Så slipper jeg også for at se på min fede mave. Så skutter jeg bare svinekødet ned i en plastikpose. Jeg synes virkelig, jeg er helt ude af skide. Nej, mamma. Fy, fy, fy. Skamme, skamme. Kender ikke det der, hvor man har lavet en opskrift sindssygt mange gange, og så lige pludselig, så kan man ikke... Jeg ved ikke. Det er jo fordi, det ikke er... Hvad hedder det nu? Det er jo fordi, det er på min telefon, det er ikke på min computer. It's not on my computer, you know. Så har vi det der. Sådan der. Bagefter skal vi have salt. Nu synes jeg bare, at jeg mangler en eller anden bestemt ingrediens, så jeg skal lige tjekke op. Det er jo bare blandes. Det hedder med en god lyd, mand. Wow, ASMR. True that, Lithium. It actually really fucking hurted the wound I got on my hand. With all the onion and salt and pepper and everything. Which is really annoying. Ja, det kan jeg også godt forstå, Jonas. Altså, det er jo fordi Street of Wonder er jo den...
folk, der synes, siger, at den sværeste key i den her uge, så kan jeg godt forstå, at de synes, at det er svært. Så hvis vi lige laver en bold her, så ser det så fint ud. Ej, det skal lige lade den slippe ned her. Og ja, jeg har husket deres fingre. I did wash my hands. Nu glemte jeg så egentlig lige at bringe noget vand i kog. Så det gør vi lige nu lidt hurtigt. Det er svært ikke godt. Og det er selvfølgelig hernede. Det bliver mig bløde, mand. Hvad sker der? Normalt så plejer min mor, hun plejer jo egentlig også at lave frikadeller på samme tid. Altså helt almindelige frikadeller. Den fejl, du kan jo ikke. Der kommer jo ikke sounds. Du skal jo tænke, at der kommer ikke sounds, når... hvad fanden var den, jeg gør her? Popper lige ind i skabet igen her. Ja, selvfølgelig kan stoppe. Det var det, der var nogen, der spurgte efter. Så tænkte jeg, jeg kunne da godt lige igen. Nu skal jeg så lige huske, hvordan fanden lige er. Den her. Det er jo bare lige for at lave risene. Det er jo for, hvad er det, for 2 dl ris, der er det 4 dl vand. Hvor bruger jeg egentlig 1 dl på det inden i det? Gør vi sådan her. Det er noget lys over særne. Åh, nice snack, Christoffer. Det er fandme også lækkert. Hvor nok har jeg det altid fucking lækkert. Af en eller anden grund. Man kan næsten aldrig fuck det op ordentligt. Men jeg kan så lige låter, for jeg kan æde med at fuck op og koge ris. Det er faktisk det, jeg er nervøs for, jeg er ved at gøre nu. Jeg skulle faktisk da få mig en riskoger med så meget... fordi en eller anden grund, jeg elsker fucking ris. Men af en eller anden grund, så har jeg ikke lavet ris i den her lejlighed en eneste gang endnu. Jeg står faktisk på salg. Og lidt der i os. Ja, poseris kan noget. Men
fik jeg ikke et stykke. Fuck, man, jeg tabte et stykke gris nede i vandet. Nu kan jeg ikke se det på grund af brug. Jeg kunne se risstykket lige før, men nu kan jeg ikke se det længere. Ja, fan. Sådan der. Den er lige der. Det er, I skal tættere på. Jeg satte min hånd, den er voldsom. Oh. Og lige om lidt, der starter det svære punkt jo så. Ja, nu skal vi til at lave boldene. Og en eller anden grund, så er jeg virkelig, virkelig helt ude at være sådan, er det rigtigt, det jeg er ved at lave lige nu? Jamen, ej, Christoffer, jeg tænker sgu, at hvis det her det er noget, vi gør lidt mere ofte, og jeg måske lige studere opskrifterne lidt først, og prøve lige at huske 100%, før jeg går i gang, så kunne det være fedt med, du ved, kamera herover et eller andet sted, hvor man kan se ind, og så noget herover i stedet for. Sådan lidt mere, du ved, noget ordentligt noget. Yes. Nej, det hjælper ikke. Det er noget lort. Det er noget lort lige meget mad. På en eller anden måde kan jeg komme tættere på. Sådan der måske. Så jeg må selvfølgelig ikke se det der. Nej, det er nok lige meget at se det der nu. Den svæver ikke. Den. Hallo? Åh oh, nej. Jeg tror, jeg gør noget forkert her. Jeg tror, jeg er helt ude af skide. Oh shit. Holder. Hvad fanden siger du der? Holder til telefon eller et kamera, der kan køre. Ja. Nu prøver vi bare. Hvis jeg fucker det her helt op, altså så... som der er så mange, der joker med, så er der en McDonald's lige i nærheden. Egentlig høre det her. En god lyd, ikke? Jeg tror heller ikke lige skal putte flere ind lige nu.
og så skal vi tænde på risene. Nogle gange så tror jeg ikke, at mit komfur skal holde til så mange kogeplader tændt på samme tid af en eller anden grund. Den laver nogle mærkelige lyde lige pludselig. Så hvis vi lige hiver den her ud. Der kan man måske lige... Nej, det er for langt ud. Lad os jo åbne skabet her. Nu kan jeg så ikke se, hvad I kan se ordentligt, men der er nogle kødboller. Hvad kan I egentlig se? Okay, det er rimelig fint. Jeg skal lige tjekke opskriften, fordi jeg føler, at jeg laver forkert. Jeg tror, jeg fandt ud af, hvad jeg fuckede op. Vandet skulle jo egentlig være kog. Altså sådan en bullerkog. Har vi et minutur? Har vi et minutur? Hvor er mit minutur henne? Nu får vi se, hvad er klokken? Hvad er klokken? Hvad er klokken? Hvad er klokken? Nå, men skriver jeg overhovedet noget? Nej. Nå, jeg ved, hvad jeg har nu. Af en eller anden grund, jeg har ligesom hele lortet ved at brænde på, lige så stille. Fuck, jeg tror faktisk, jeg har glemt. Nå, vi er nødt til at gøre noget andet her. Oh, shit. I se det, hvad jeg laver derovre? Ja. Alle mine køkken. Alle mine fucking køkken er åbent lige nu. Do-do-do-do-do.
du. Fuck, man, hvorfor... Fucking skideris, lad være med at høre det der. Prøv ligesom at koncentrere mig om at lave karrysovsen herovre, ikke? Okay, det var nok lige lidt for voldsomt. Det er en skide ris, der er den. Vi vil med at buller koge. Det æder mig med en tyk karry, jeg har fået lavet, mand. Det er overhovedet spiseligt. Jeg tror, jeg har fucket det op. Det smager rimelig godt, men... den er bare for tyk. Nej, nu glemte jeg. Ej, du kan godt se den. Nu er jeg ikke. Det er fandme ikke til det her, fordi jeg skal fandme også sørge for den skide telefon, jeg løber tør for strømmen. Jamen, I kommer da bare den. Nu så jeg lige, hvad du skrev. Hvis lige gør sådan her. Af en eller anden grund, så er det her mos ikke lige, hvad jeg ville. Jeg synes, at jeg bliver tilsat mere mælk. Det var alt for meget mælk. Altså, jeg tror, min kødbolle er rimelig gode, men...
prøver vi lige at redde den her karry. Og ja, men jeg tror jeg får problemer med det, men jeg skal fandme have noget mere karry. Det er godt, det er for sent at tilføje det nu, men nu prøver vi. De fik at give det for meget varme lige nu. Eller er det bare en dårlig gryde til det her? I princippet så kan det godt være begge dele. Og min ris er også bare noget mega... Jeg tror, det er den der karry for gammel eller et eller andet. Det smager virkelig ikke en skid. Kom altså de her ris her, mand. Nu får den kraftedeme bare. Nu tror jeg, den fik for meget. Jamen, kan I komme herud, eller hvad overhovedet? Ja, det bliver noget. Åh, fuck, der kom det. Åh, oh, shit. Okay, den har efterspice. Altså, i princippet, så skal jeg have det sidste mælk i, fordi det var det, der var tilbage i den. Det var det, jeg skal bruge lige præcis. Jeg forsker bare det hele, så. Sæt hende. Åh, oh, fuck. Fuck, fuck, fuck. Jeg tror, det er en lortegryde, jeg har her.
tror, det er mislykkes fuldstændig. Jeg tror, det er en dårlig karie, jeg har mig. Så venter jeg bare på, at min ris er færdig. Som jeg ikke engang ved om. Åh, oh, de er fucking gode. De er fucking gode. Fucking gode. Okay. Det her. Det redder det hele. Kæft, de er gode. Oh. Min karrysovs, den bliver sgu også lige så stille bedre. Den bliver lige så stille bedre. Okay, den er... den er... oh shit, mand. Den er... Nu pakker karryen igennem. Desværre så tror jeg, at... kornene, de har ikke fået nok varme. Der er bare de her fucking ris her. Jeg hader virkelig at koge ris, fordi af en eller anden grund, så synes jeg aldrig, jeg kan få det til at fungere rigtigt. Men kødbarmer, det er 20 ud af 10. Tyrestrup er overhovedet den. Jeg håber virkelig, at de alle sammen er gode. Åh, hvor det er, det er rigtigt. Ej, Thias, jeg kan ikke høre warningen. Men fuck. Hvad hedder nu, hvor bor du? Jeg så lige din besked. Jeg kan ikke lige se den så godt, fordi det er fra min telefon. Min karrysovs, altså. Jeg ved ikke, om I kan se det. Altså, den er rimelig tyk. Men jeg synes, den har mislykkes. Det er næsten ligesom... Hvis vi lige tager den fra siden af her igen lidt. Den er live, så må jeg sige, ja. Jamen altså, hvad kan man... Altså den er... Jeg synes ikke, den er dårlig. Jeg synes bare... Kender du det, hvor man siger, jeg har lavet bedre? De her ris, er det... Men jeg vil så sige, mine kødboller, de er fandme... Det er nok de bedste. Altså, det er det bedste. Det er. Altså, man kunne sige, jeg kunne fandme have kødboller eller lignende. Ah, det lå varmt.
Okay, min ris. Min ris er helt fucked. Jeg skal lige prøve. Ej, min ris, de er helt fucked. De er helt fucked. Der er... hvordan kan man sige det? Meget ordentlig, rolig nu. Dan, sig lige noget til ordentlig. Åh, oh shit, det er Christoffer. Et band, eller timer, oh shit. Holy fuck, man. Der er Dan nok lidt mere chill. Det var egentlig mere, at Dan skulle lige sige noget til ham på Discord eller eller andet. Christian, kommer du ikke forbi? Du kan få nogle halvdårlige ris og en mega dårlig, karrysauce og så nogle helt vildt fantastiske kødboller. Ej, den smutte i seng. Den smutte i tydelig. Jeg er på arbejde i nat. Han gav på 103 rigtig. Åh, nederen, mand. Jeg kan ikke godt vide, hvem fanden der kigger med lige nu. What? Okay, nå, det er hvor lang tid jeg har været i gang. Holy shit. Har jeg været i gang med at lave boller i kaj i 47 minutter, mand. Jeg skal ikke slukke med komfur, jeg skal egentlig bruge. Jeg har jo mere fars tilbage. Nå, lige meget. Der skal jeg sådan her. Jeg kan ikke få det der til at forsvinde igen. Nå, den der. Ja, altså... Altså, det er jo det. Det er jo, hvordan man bedømmer den, fordi altså... Jeg synes bare, jeg har den... Hvordan kan man sige det, at jeg har lavet det bedre førhen? Det er jo ikke sådan, hvad kan man sige, det er jo ikke, den smager jo ikke af karry, altså sådan, hvordan kan man sige det, I ved godt, hvordan karrysauce smager, også? Det er sådan, den har en eller anden bestemt smag, og den kommer ikke, når du tager en bid, altså tager noget med det samme, så kommer den ikke, men så lige, du ved, når den når ganen, du ved, lige den kommer ind bag, hvad ligger på tungen, oh shit, at det ligger så det bagerste tungen, og sådan, nej, fordi hvor bruger du det? Den har fået for meget karry, men jeg har fået karryen i forkert, du ved. Jeg skal ikke lige, hvordan jeg skal forklare det, fordi... Og så prøv at se min fucking ris her, altså... De er bare fyldt med vand. Og der er vi lige gaffel. Kan vi så gøre et eller andet, så han lige kan se. Sådan der. Det er også ligesom, når den har fået lov til at stå i... Oh shit. Der er faktisk nemt at tænde for strømmen. Oh shit.
Okay, nu brugte jeg så alle kajsovsen på en, en portion. Altså, er det det, man siger, præsentation, det ligner boller i kaj. Lad os sige smag, bum. Det er det ikke noget med en hånd. Det er faktisk fucking godt. Det er faktisk fucking godt. Jeg tror, det der med, at den er god lige nu, det er faktisk det der med, jeg havde forventet, det var dårligere. Ja. Jamen, nu ved I, hvordan man laver boller i kaj på den næsten helt fucked up måde. Så jeg håber, I er bedre til at lave ris selv, fordi så skal det nok blive godt. Ja, god. Nå, jeg hopper sgu ind på computeren igen. Vi snakkes lige om lidt, så I må hygge jer. Eller, ja.